Så kom sæsonen i gang, Robert, med 1-0 sejr heroppe i Finland. Hvad var det for en indsats, I fik leveret, synes du? Ja, men det var okay. Vi kommer lidt dårligt ud, synes jeg, men det er meget naturligt i den første kamp, at der er sådan lidt, man mangler lidt skarphed. Man kunne godt mærke, at de havde været i gang i et stykke tid, men det blev bedre og bedre i løbet af kampen, og ja, jeg synes også, at vi finder fortjent. De har ikke rigtig nogen chancer. Hvad betyder det for jer at få en sejr med herfra? Det betyder rigtig meget. Vi kom for at vinde, og vi kom for at få scoret på udebane, og det gjorde vi, så ja, mission accomplished. Du kommer også i gang med sæsonen med et fint mål fra kanten af feltet. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvad der sker, når du får scoret der? Jamen, ja, jeg tænker, vi får en omstilling, hvor Kenan han råber den, og så kan jeg høre Pete, han råber, at jeg skal vente, og så tænker jeg, at vi venter og ser, hvad der sker, tager lidt tid af tempo af bolden. Han tager så løbet forbi mig, og de to mand, som er ved os, de løber begge med ham, og så er der egentlig åben, og føler, at jeg har en god chance for at score for den afstand. Og fra landmænd sejr i Finland på mandag, så første Superliga-runde hjemme i Telia Park. Hvordan bliver det at komme hjem og komme i gang med det også? Det bliver dejligt. Nu kom vi i gang med en sejr og har fået den første kamp, som man kan sige, ud af verden, som var god, og vi vandt. Og nu er der en kamp på mandag, som vi glæder os frem til, og den skal vi også vinde, så det bliver godt.